Ja. Studien, natürlich. Meine Faget eller Restgang. Jeg vil sige, det er længere nede. Det er længere nede. Det er nede i den her store skov. Det er jo Snøbødskov, eller hvad du kalder den. Skal vi vente, eller skal vi prøve? Jeg tænker, der er ligesom... Der er træerne herude på marken. Man kan måske kunne ikke se, tror jeg. Men det er bare midt i marken. Der ser den. Deroppe. Vestskov? Nej, den anden. Den stik syd. De render rundt op i skovkanten. De rykker nok op i Vestskoven. Han løb fra højre mod venstre. Hvordan fuck kan du se den helt dernede? Er du stadig oppe i toppen af ham? Ikke oppe i toppen af ham. Okay, lad os håbe, at vi er så op til Vestskoven og så stille der. Ja, de sidder over i kaninhegnet, de er midt ude på marken. To mand, jeg kan åbne ild, men det... Jeg kan følge op lige om lidt. Ja, jeg gør altså klart, at jeg er skyder nok nu. Han ramt. Ja, vi kan ikke få fat på dem her. Hvad gør du? Vi skal tage væk. Ja, det er en røv. Jeg er død. Fuck, man.